Hej, jeg hedder Esra, jeg kommer fra Silkeborg. Hej, jeg hedder Mathias, og jeg kommer fra Silkeborg. Jeg hedder Josefine, og jeg kommer fra Silkeborg. Diversitet. Så prøv at komme op til tavlen. Mangfoldighed. Alsidighed. Hej, jeg hedder Mathilde, og jeg kommer fra Silkeborg. Hej, jeg hedder Albion, og jeg kommer fra Silkeborg. Hej, jeg hedder Sara, og jeg kommer fra Silkeborg. Tolerance. Rummelighed. Og et højt ambitionsniveau. Hej, jeg hedder Adnan, og jeg kommer fra Silkeborg. Hej, jeg hedder Nasra, jeg kommer fra Silkeborg. Hej, jeg hedder Frederik, og jeg kommer fra Silkeborg. Evnerne og forserne er mange på Sølleskolen i Silkeborg. Så skal jeg have en, der vil prøve at sætte det største tal i midten. Men Sølleskolen er meget andet. Sølleskolen er også glade og dedikerede elever i et sundt og trygt uddannelsesmiljø. Sølleskolen er kompetent og lærerig undervisning på alle klassetrin via nyskabende pædagogiske metoder. Og hvad giver det, Mads Emil? Det giver 18. Det husker vi lige på, mens det står herovre. Skolen har høje faglige ambitioner og stræber efter nogle resultater og nye niveauer med hver enkelt elev. Det opnås blandt andet ved tidsvarende rammer. Hvor skal jeg putte den hen? Er der nogen, der har en idé? Og den nyeste teknologi. Så tager vi en halv og en halv. Ja, lige præcis. Sølleskolen ser en ny tilgang til undervisningen. De der to sammen kommer til at give 1, og de der to sammen kommer til at give 1. En ny tilgang til brugen af interaktivitet og IT i undervisningen. Alt sammen for at give eleven optimale muligheder for indlæring. Er lige med 8. Yes. Hej, jeg hedder Lisa, og jeg kommer fra Silkeborg. Hej, jeg hedder Ahmed, og jeg kommer fra Silkeborg. Hej, jeg hedder Trine og kommer fra Silkeborg. Hej, jeg hedder Ibrahim, og jeg kommer fra Silkeborg. Sølleskolen er i høj grad undervisning i den fantastiske natur, der omgiver skolen. Det går rigtig hurtigt. Masser af søer og skove. Okay. Hej, jeg hedder Susie, og jeg kommer fra Silkeborg. Hej, jeg hedder Henrik, og jeg bor i Hedegaard. Sølleskolen er ambitiøse unge idrætstalenter, der dyrker masser af sport på skolens talentteams. Hej, jeg hedder Ada. Jeg bor på Silkeborg. Hej, jeg hedder Rikke, jeg kommer fra Silkeborg. Sølleskolen er også over 200 børn i den velfungerende og oplevelsesrige SFO. Hej, jeg hedder Jesper, og jeg kommer fra Silkeborg. Hej, jeg hedder Jenny, og jeg er fra Silkeborg. Og så er Sølleskolen ikke mindst et sted, hvor børnene bliver forberedt på livet og får en forståelse for det samfund, vi lever i. Jeg har børn i 7. og i 5. og i 0. Vi er rigtig godt tilfredse med at have vores søn Rune herovre. Jeg har kun grund til at være tilfreds. De tackler børnene ganske godt og fornuftigt. Og jamen, lever egentlig op til de forventninger, vi har til en god skole. Jeg synes, skolen den viser mig et billede af samfundet, og den har en mangfoldighed. Jeg synes, der er en gave allerede i de relativt små klasser for mine børn. Øjnene op for, at folk er forskellige, og at folk fungerer forskellige sammen. Det samfund, som vores børn vokser op i, jamen, det er jo præget af, at der er mange forskellige nationaliteter samlet. Og så nytter det ikke noget, efter vores vurderinger i hvert fald, at man sætter sit barn ind i en skole, hvor de ting det ikke er. Så vi ser det tværtimod som en form for styrke. Der skal selvfølgelig bare være en balance mellem tingene, og det synes jeg faktisk også, der er i dag.